Hej så folkens, og velkommen til. I dag der skal vi lave Kill PvP, som vi har prøvet så mange gange før. Denne gang er dog en anelse mere irriterende, fordi den er meget grænseoverskridende for mig. Det her, det kommer nok ikke, det lyder nok ikke voldsomt for jer. Jeg har en elastik her på håndledet, og det her med, at hver gang jeg så dør, så skal jeg trække den her op til, og skal jeg slippe den. Sagen er den, at det er ikke sikkert, at jeg kan få mig selv til at give slip her, fordi det er sådan ret, det er ret grænseoverskridende for mig af en eller anden mærkelig årsag. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg vil hellere klippe mig selv i næsebordet, end jeg vil slippe den her. Så derfor har min kæreste en fluesmækker ved siden af mig. Og jeg ved ikke, om noget er set den. Du kan jo lige holde den ind en gang, så man lige kan få en fornemmelse af, hvad der sker, hvis ikke jeg slipper. Så hakker spætten altså, og så flækker hun mig en hen over hænderne, hen over fingrene. Og så, det kommer også til at gøre ret under, så jeg skal vælge mellem pest eller kolera, fordi hun er stærk. Hun er kraftigt næsten 2 meter høj, rødhåret og fra Sjælland, altså hun er pissefarlig. Jeg tror ikke lige, man skal fuck med dulemaren. Så lad os bare komme i gang. Så her. Dingmaster, kom her, Dingmaster! Oh, holy fuck. Jeg kan ikke få mig selv. Nej, vent, skat. Jeg kan godt. Han skal flækkes. Kom nu, hør Dingmaster. Kom så op. Klamme Erik. Er det klamme Erik? Dit lille svin, klamme Erik. Nu skal du dø, Erik. Og dig. Og dig! Wow, oh, hey, der er kommet flere ind. Oh my fuck, nu er jeg fucked. Nej, han stod og slog på mig bag! Den har sat mig langt op, den her elastik. Jo, jeg har... Oh! Rombi! Du faldt i min fælde, ligesom så mange andre, Rombi. Jeg spytter endda, fordi jeg er så ivrig over at få fortalt dig, hvor meget du faldt i min... Jeg putter lige en til på. Skat, du må ikke slå på den hånd, dit svin! Blød sætte peste! Det kan man kan ikke se det på fucking kameraet. Oh my god. Holy fuck. Skat, du slog på den forkerte hånd, du rammer mig lige på knogen. Hvad hedder det? Dimsen. Rammer lige på dimsen der. Du faldt også i min fælde, din Luke boy! Det her det kommer til at stinke så meget af pik, fordi nu vender vi lige armen om, og så får den lige, og så skal jeg gøre det, den kan man, ja det kan man godt, skal jeg gøre den her vej, nej, dobbelt neder, hvad fanden skal der ske, prøv at se hvor mange de er. Slå eddermame. Hvorfor har jeg kun 274? Jeg føler, at jeg slog mega mange ihjel. Åh, nej. Jeg skal nok. Jeg skal bare lige. Inde i hjørnet, det må være et godt sted at stå. Det er ikke et godt sted at stå. Altså, jeg ved ikke, om man får en fornemmelse af, hvor lang den her elastik, den egentlig bliver trukket ud. Men det er kraftedme ikke for sjov, det her. Sid stille med den der fluesmækker. Jeg skal nok... Hoppa.
Ja. Fuck! Oh my... Jeg synes lige, jeg er kommet ind i... Kom så! Kig nu bare slip på hende, det gør ondt uanset hvad. Au! Og nu skal de bare flækse, de her små svin. Ja, I fucker bare helt af. Så jeg fundet mig godt spot her. Okay, så ikke godt... Wow, han kunne... Han brændte bare i en evighed, ham dyrten der, men alligevel så flækkede han mig. Jeg tager den lige herned. Der tror jeg, huden er lidt ømmere. Oh, nej. Nej. Jeg vil gerne have noget at stå, men jeg gider ikke stå i løbe. Gå du væk fra. Det skal jeg skal nok. Det er sjovt, men det gør så ondt. Du skal ikke sidde og grine med mig, skat. Prøv at se de mærker der. Ja, så kør. Så kør. Jeg synes ikke, jeg rammer noget som helst. Rammer jeg overhovedet noget? Så, nu prøver vi det her. Ikke noget pis. 3, 2, 1. Inhale. Op. Fuck! Fuck! Okay, den sidste her. Den kommer til at blive nedtur. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Det er simpelthen... Det virkede bare som en interessant idé, at... Hey, lad os prøve at tage nogle lille stikker på. Du faldt også i min fælde, din lille svin! Nej, jeg har fanget en rigtig dårlig stål! Kan jeg så få fat i en? Kan jeg få fat i hver sin? Jeg kan ikke få den længere ud end det her, så springer elastikken. Det er jo kraftedet min lortige idé, det her. Hvis I kunne lide den her video, så giv den et like, så jeg ved, at I gerne vil se mere af den her slags. Så hvis ikke I har gjort det allerede, skal I være velkommen til at trykke subscribe på min kanal. Det er ganske gratis at gøre, at I kan se mine kommende videoer. Hvis du har en god idé til, hvad jeg kan lave i en kommende episode af Verdens Værste Idé med KidPPP, så skriv den i kommentarerne nedenunder. Tusind tak, fordi I så med, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.